Best for søjl, jordens sundhed, praktisk information. Hej, jeg hedder Saskia. En sund jord er godt for produktivitet og kvalitetsafgrøder. Vi er her i Swifterband, hvor det netop er gjort klar til at så grøngødning, en af metoderne til at opbygge og bevare en god jordsundhed. Jordens sundhed er jordens evne til at håndtere sygdomme og skadedyr og holde dem på et niveau, som er tilstrækkeligt lavt til, at afgrøderne ikke lider skade. Et sundt økosystem i jorden indebærer en rig biodiversitet, tilstrækkelige mængder organisk stof og mikroorganismer, nematoder, leddyr og regnorme. Nøgle mikroorganismerne er bakterier, svampe og protozoer. De er især rigeligt til stede i områder omkring planterødderne, hvor de interagerer på mange forskellige måder. Organisk stof er basis for produktive jorde. Det giver mulighed for mere aktivitet og større diversitet i jorden, hvilket stimulerer jordprocesser, som bidrager til sunde afgrøder. Ved at stimulere jordens mikroorganismer med organisk stof, kan jorden undertrykke sygdomsfremkaldende mikroorganismer, frigive mineralske næringsstoffer og forbedre jordens aggregatstabilitet. Den bedste metode til at øge organisk stof er at tilføre organisk stof til jorden, som allerede er stabiliseret, såsom kompost. Mange dyrkningsmetoder kan hjælpe jordens økosystem til at fungere optimalt og opbygge jordens sundhed. Jo flere metoder der kombineres, desto større er den potentielle effekt på jordens sundhed. Forebyggende metoder, såsom efterafgrøder, fremmer nytteorganismer i jorden, som derved bidrager til sunde afgrøder. Her ser vi et godt eksempel på en kombination af to metoder, hvor bedste praksis anvendes. Efterafgrøder og biologisk jorddesinfektion ved anaerobi ASD. Efterafgrøder som italiensk rejgræs kan indarbejdes i jorden, f.eks. For, for at opbygge organisk stof og forbedre jordstrukturen. Ved biologisk jorddesinfektion ved anaerobi, ASD, bliver jordens miljø midlertidigt gjort ildfrit. Bestemte mikroorganismer bliver stimuleret til at vokse, og under iltfrie forhold producerer de stoffer, som undertrykker eller er giftige for skille jordborende sygdomme og skadedyr. På denne måde recirkuleres efterafgrødernes næringsstoffer og organisk stof opbygges, mens jorden bliver desinficeret med ASD-metoden. Solarisation er en tilsvarende teknik. Ved solarisation er jorden dækket med en plastikfilm til at fange solens stråler, så jorden opvarmes til en temperatur, som dræber sygdomme og skadedyr. Ved biosolarisation øges hastigheden af denne proces, ved at indarbejde organisk materiale eller kompost. Ved at forstå jordens økosystem og forstå, hvordan forskellige metoder over og under jorden påvirker det, kan vi drage nytte af deres funktioner til at øge jordens sundhed.